Tusind tak, fordi vi lige måtte få lov til at prøve at tømme den her store skraldecontainer. Så ved jeg faktisk, du har taget en lille smule specielt skrald med til os, som vi skal bruge. Jeg har taget en pose med til jer her, som vi skal hygge jer med. Og der er alt muligt sjovt skrald hernede, som du har fundet til os. Jamen, det vil jeg tage med over til Sofie. Tak indtil videre, for at du kom, Kim. Tak skal du have. Så vil jeg altså gå herover til Sofie. Talte Mikkel jo lige om noget specielt skrald, og jeg skal love dig for, at der er kommet en masse specielt skrald op på bordet her. Jeg har nemlig fået besøg af nogle særlige gæster. Hvis vi starter fra en ende af, så har jeg Sara, Selma, jeg har Mikkel, Annika, og herover har jeg en mand med blåt hår, som kalder sig Rytmemand. Velkommen til, Rytmemand. Tusind tak, Sofie. Tusind tak. Hvem er Rytmemand? Jamen, jeg hedder Rytmemand, og jeg kommer fra den lille blå planet, der er lidt til højre for månen. Okay. Den er svagt æggeformet som et rytmeæg. Og du kan se den, hvis du knipper øjnene sådan her sammen, og så kigger op til månen, og så lidt til højre. Jeg tror, det er fordi, der er sol, jeg ikke kan se den. Jamen, det kan altså også godt være, at din rytmekraft er lidt svag, fordi du er så voksen. Det har nok noget med det at gøre. På den lille blå planet, der har alle en utrolig stærk rytmekraft. Og det har de også på jorden, når de er små. Ja. Men når man bliver stor ligesom dig, så mister man den lidt. Så prøv at tage mig i hånden, Sofie. Sådan. Og så kigger vi op til det lille blå panel, og så knipper du øjnene sammen, og så hopper vi. Kom. Kan du se den? Kan du se den? Ja, kan jeg se. Ja, bliv ved med at hoppe, Kan du se min usynlige trommestik, Sofie? Ja, det kan jeg godt se. Hvor er det fedt. Du har den. Du har rytmekraften. Ej, hvor er det godt. Yes! Og så er vi i gang. Så er vi nemlig i gang. Men Rytmemand, det er noget med, at vi skal have videregivet den her rytmekraft i dag. Det skal vi. Hvad er det, vi skal lave? Vi skal bygge instrumenter af skrald. Fordi det er jo helt fjollet at smide alt det her ud, fordi det siger jo lyde. Ja, altså umiddelbart tænker jeg ikke, at der kan komme nogen lyd ud af sådan en klipklap. Ved du hvad, der kommer lyd ud af alt? Okay. Skal du bare høre. Ja. Ja, men er det nogen rytme? Nej, det kan godt være, at vi skal finde noget med lidt bedre lyde. Men det kan også godt være, at der skal sættes en masse ting sammen. Det skal vi. Og en, der er rigtig god til at sætte ting sammen, det er jo dig, Annika. Du er Rytmemandens hjælper. Ja. Vil du ikke lige starte med at vinke til dem derhjemme? Hej. Annika. Hej derhjemme. Hvordan kan man få flotte instrumenter ud af alt det skrald her? Det skal jeg sige dig. Man går simpelthen hjem, og så samler man nogle ting, som vi har her. Og så undersøger man dem, og så har vi limpistoler her. Dem her, som vi skal arbejde med i dag. Og så har vi lidt bønner og ting og sager, ris her, vi fylder ind i nu. Langt fra første gang, at du skal bygge instrumenter af skrald. Det er det jo ikke, nej. Hvad har du for eksempel lavet ud af skrald? Altså, nu er det jo sådan, at jeg bliver også kaldt frøken Skråt. Og hver onsdag, så mødes jeg med nogle børn på Nørrebro, og så bygger vi alt muligt ud af skrald. Vi har for eksempel bygget hele Nørrebro ud af skrald her for nylig og udstillet det. Og så kan jeg også rigtig godt lide at bygge robotter. Jeg har bygget en 3 meter høj robot, der hedder Werner. Og sådan 70 små ud over det hele. Og det jeg gør, det er jo bare, at jeg samler alt mit skrald derhjemme. Hver gang jeg har lavet et eller andet flåede tomater, for eksempel, jeg kan rigtig godt lide spaghetti med kødsovs, så tager jeg dåsen og vasker den og samler den i en pose, og så bygger jeg ud af det. Hvad siger dine venner til det, Annika? Men at du ikke smider alting ud? Mine venner, de er faktisk begyndt at samle skrald alle sammen også. Så de kommer til mig, jeg fandt det her i containeren, og da jeg vaskede op og brugte en shampoo og sådan noget, så fandt jeg det her låg. Kan du bruge det, siger de så. Og det kan du? Det kan jeg jo. Og undskyld, jeg lige kommer ind og afbryder her, Annika og Sofie, fordi jeg har altså en stor pose med alt muligt lækkert skrald, I måske kan bruge til at lave noget rytme ud af. Der er en hel pose, som jeg har fået af Kim, som er skraldemand. Og udover Annika og Rytmemand, så har vi jo også heldigvis 3 børn her til at hjælpe. Det er Sara, Selma og Mikkel. Vi ikke lige vink til dem derhjemme alle 3? Hej. Prøv lige at fortælle, Mikkel, hvordan tror du, man laver sådan et instrument ud af det her skrald? Det ved jeg ikke rigtigt. Det kan man finde ud af i dag. Det er jo det. Hvad tror du, man skal gøre? Jeg tror, man skal tage sådan et rør, så kan man tage sådan et låge på. Ja. Hvad kunne man så gøre med det, for eksempel? Man kunne... Du kan prøve at give den ind på frakken med den her, Mikkel. Ja. Den vi brugte før. Prøv at se, hvis du holder op her, og så står du alt, hvad du kan der. Lad os lige prøve at undersøge det. Kom. Ja. Allerede begynder det lidt at lyde af noget. Ja. Sådan der. Det er en god lyd. Det skal blive rigtig spændende at høre, hvad I kan få ud af alle det her forskellige skrald. Vi sætter jer i gang nu, og så når vi vender tilbage lidt senere, så skal vi faktisk høre en koncert med jer og se, hvad I har fået ud af alt skraldet. Og lige om lidt, så skal vi altså have fingrene i jorden, og så skal vi se, hvad man kan få ud af noget kompost, og hvad det egentlig er for noget. Så er der altså ikke mere myg, men til gengæld, så er der skruet fuldstændig op for skraldedag her i Sommer Summarum. Tidligere i programmet, der satte vi jo Rytmemand, Annika, Mikkel, Selma og Sara til at lave et rigtigt skraldeband. Og I ser jo fantastiske ud, og jeg er også blevet udstyret med en lille rytmehat. Sara, kan du ikke lige prøve at fortælle mig engang, hvad der er sket, siden vi forlod jer sidst? Altså, vi har lavet nogle instrumenter. Ja, hvad er det for nogle instrumenter, I har lavet, Selma? Altså, jeg har lavet en slange, en rytmeslange,
Og prøv at høre lyden, den kan lave. Der er 2 forskellige lyde. Den her, den kan lave den her lyd. Og den her, den kan lave den her lyd. Ej, hvor sejt. Har I selv lavet dem? Hvad kan din sige, Sara? Altså, hvis jeg slår på den, så kan den... Ja, og hvad med din hat? Kan den sige noget? Og jeg har altså også fået en hat, som lige falder en lille smule ned nu, som kan sige sådan her. Mikkel, hvad har du fået lavet? Jeg har lavet en hat med alle mulige ting på. Hvordan lavede I den? Vi tager bare nogle mælkekartoner og sætter på. Hvordan siger den, når du ryster med hovedet? Den siger altså også. Rytmemand, hvad er det for en slags musik, vi skal spille nu? Vi skal spille rytmemusik på skrald. Ja? Ja. Og er det en bestemt genre? Nej, det er god musik. Okay. Og man må meget gerne danse til det. Og det kan godt være, at der er et omkvæd, I kan lære. Ja. Og teksten den er meget svær. Der er et ord, og det er hop. Hop. Ved du Okay. hvad, jeg er stensikker på, at vores publikum sagtens skal finde ud af at snøre den lige om lidt. Det tror jeg også. Så skal vi i gang med at råbe hop og danse og alt muligt andet. Vi har fået en masse børn på scenen, fordi det er noget med, at de skal hjælpe os. Ikke, Rytmemand? Jo, det skal de. Ja. Der er en lille melodi, der siger sådan her. Hop! Kan I gøre det? Hop! Sådan, der var I gode. Så er vi klar, tror jeg. Ja, vi skal bare lige have Mikkel på scenen. Ja. Han står Ja, der. okay, jeg kommer lige hernede også. Fint nok. Mikkel, jeg har lavet en rytme til dig. Nå, for pokker. Jeg hopper lige igennem. Og den er fyldt med ris. Ja. Du gør sådan her. Okay, ligesom sådan en maracas Ja, eller ja. noget. Ja, jeg er klar. Det er godt. Så siger vi rytme. Er I klar til at hoppe? Hop! Hop nu, Sofie! Hop! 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 Det er sejt! Nu hopper jeg bare. Nu skal du ryste på hovedet. Hop! Husk at hoppe, Mikkel, derovre. Hop! En gang til, Mikkel. Hop! Og sidste gang! Hop! Ej, Giv lige jer selv en kæmpe hånd. Sara, Selma, det er Mikkel sejt. og alle Ej, hvor er I andre. sejt. Hold da Annika. fest, mand. Hvor var det bare godt gået. Er det her noget, som alle kan Hold lave? mand. Det kan du tro, det er. Alle børn kan lave det her. Det du har på hovedet, for eksempel, ikke? Ja. Det er sådan en flaske vi skal med få en håndmikrofon opvaskemiddel her. i, så det er bare lige at dele den over i 2, og så kan du lige tage den ned på hovedet der. Og alle børn har jo også gamle tusser, for eksempel. Det er gamle indtørrede tusser der er for oven der. Og lige her må jeg se på den her Så kan man lige lave den på en propel der. Så alle børn kan lave det, det er ikke svært. Man skal bruge en limpistol og en masse skrald derhjemme fra køkkenet, og få ens mor og far og sig selv til at samle Men så det. gælder det vel også om, Annika, at man gemmer en lille smule det skrald, man så har brugt. Det gør det. Altså, jeg har sådan en pose nedenunder vasken, og så smider jeg altid mit vaskede skrald derned. Og så får jeg alle mine venner og min mor og far til at samle til mig også. Har du så ikke vildt meget skrald derhjemme? Jo, og jeg har en kæmpe kælder et sted på Nørrebro, hvor der er Okay. omkring 30 kasser fulde. Ej, hvor lyder altså sejt. Så det er altså bare lige en opfordring her fra både fra skraldemanden og fra Annika og fra børnene her efter en forrygende koncert. At samle lidt skrald derhjemme og så lave et super fedt band. Tak fordi I kom. Skal vi ikke lige give min hånd igen? Tak fordi I kom. Bravo! Bravo! Og så er vi faktisk Holder vi os færdige lige lidt med længere? dagens sommersummarum.